sidst. Selv tak, det var hyggeligt. Men du skylder mig med sådan noget. Ja, det er sandt. Den passer. Det var hyggeligt sidst. Det var det. Kunne du vide, hvor vi skal hen næste gang? For fanden, jeg tror også, at det er pizza på aften hos alle på torsdag. Og så husk i morgen. Kom i karma hos Buddha. Ja, det er altid hyggeligt. Det er utroligt med det pokerpjæl, han har. Ja. Buddha. Han tager mig hver gang. Burde du ikke vide? Hvad er godt? Det var fortalt, hvor lang tid på, og du sagde mig alting. Ja, men... Hvad sker der med den der kjole der på? Det er ikke en kjole, det er en kåbe. Nå ja, men arbejdet kalder. Ja. For helvede. Lad os se på det. Birgitte Nikolajsen. Er der nogen kendte? Det må ikke. Rolig. Det må være din. Hans Jensen. Min. Birgitte Jensen. Din. Sofie Nielsen. Din. Kan ikke være flere mænd ned til mig? Bill Clinton. Han er din. Mohammed Ali. Min. Nej, det er da vist forkert. Det er ikke min liste. Nå, han må sende videre. Og gud, ja. Og så har jeg en sjov en her. Sean Connery. For helvede, han skal i helvede. Jeg tror nu nok, han hører hjemme oppe i himlen. Jeg tror nu nok, han er nede i helvede. Det er der kun en måde at afgøre på. Som vi plejer. Sten, saks, papir! Men nu det! Ingen! Nej, ikke igen! Jeg burde jo vide det! Næste gang var det togsvumpen! Every time. Nå, inden jeg gør ved, en ærlig vinder. Næsten. Han kom i helvede. Sådan er det. Tilbage til arbejde. Er det så spændende på den der liste, eller er det bare fucking... ikke noget rigtigt? Det giver meget sig selv. Sådan Pia Kjærsgaard, Robert Hansen. Det er meget det samme. Forresten heraf, ham skal du møde. Hvad fanden er det? Det er Bo Ib. Hvad fanden er Bo Ib? Godt spørgsmål. Bo Ib, han har gået til asfaltsløjt. Han beskriver sig selv som professionel snemandsbygger. Og så... Hvad står der? Han døde ved at køre sig selv over på skateboard. Hvad fanden kan man... Gentagende gange. Hvordan fanden skete det? Jeg aner det ikke. Burde du ikke være den, der var altvidende? Jo, men det går over min forstand. I hvert fald ikke her. Han er heller ikke hjemme op med mig. Vi ser en masse god aften. I spil. Kan være, vi kommer ind med ham der. Nå. Jeg smutter. Yes. Hallo? Hallo?